Hej, vi er Minella, Natasha og Mille, og vi vil godt snakke om Europa ud fra den her kilde, som hedder Europa som en realitet eller som retorik. Ja. Og det er en tekst skrevet af Christopher Tugendhat, som er altså, en del af det her Labour-parti i England, hvor han ligesom kommer med hans holdning til Europa. Ja, og teksten stammer fra bogen Making Sense of Europe, så det er ligesom sådan en tekst, der søger sådan at forklare og kaste lys på hans syn på Europa og EU's funktion. Ja, den er nedskrevet i 1986, og det er samtidig med, at han sad i Europakommissionen, og altså er det en samtidig kilde. Yes. Opbygningen i Europa består af en masse forskellige organer. Ja. Der er parlamentet, og ministerrådet, kommissionen og domstolen. Og nogle andre små organer. Man kan snakke om, at der er det overnationale sådan organ, som er domstol, parlament og kommission, som ligesom tager de her overordnede, eller sådan, har det overordnet for øje. Og så er der ministerråd og det europæiske råd, som har det her nationale samarbejde for øje. Ja. Yes. Og det er også lidt det, som ham her Christopher i den her artikel eller tekst kommer ind på. Han fortæller om, hvordan Europa er opbygget, og hvordan de forskellige organer eller institutioner i Europa eller i EU sådan agerer og hvad deres funktion er. Mm-hmm. Ud fra den her kilde kan man også snakke om et EU som føderalistisk og funktionalistisk. Yes. Jeg kan nogen lige. Altså det er funktionalistisk i og med, at det er et sådan talerør for de konkrete beslutninger, som skal tages i Europa. For eksempel sådan noget med, hvilke stikkontakter skal vi have, hvilken skal der være doser, hvordan skal fødevarene produceres, hvilke regler og sådan konkrete. Altså sådan nogle lidt mindre sager, som er sådan lidt mere gældende for det enkelte land. Ja. Eller i de enkelte lande. Ja. Og samtidig er det også føderalistisk, fordi det ligesom har det her overordnede retningslinjer og langsigtede planer for øje. Altså for eksempel, hvad kan man snakke om her? Klima. Ja, klimapolitik eller sådan nogle. Eller deres mål om, at en vis procent af fattigdom skal være udryddet inden det er FN. Ja. Men inden 2015. Ja, det er i hvert fald både føderalistisk og funktionalistisk. Ja. Så kan man også snakke om, at EU og Europa og EF har været en del af den her globaliseringsproces, og at i Europa udviklede EF sig fra primært at være sådan handelsorganisation for 12 vesteuropæiske stater til at blive den her europæiske union, som blandt andet behandlede økonomiske, politiske, handelsmæssige, juridiske, sociale og militære projekter, eller forhandlede og diskuterede de her forskellige dimensioner. Som ligesom går ind og sådan styrer lidt mere i landet og siger lidt, altså har lidt mere indflydelse på, hvad der skal i landet omkring, ja, nærmest alle beslutninger. Og de blev så i den forbindelse blev de også udvidet til at være 27 lande i stedet for de her 12 vesteuropæiske stater. Mm-hmm. Og det er også lidt det, som Christopher i den her artikel kritiserer, at det ikke længere er Frankrig og Holland og Tyskland, eller sådan, man ser ikke så meget på det nationale eller de enkelte dele, men at det ligesom er blevet Europa som en helhed. Blandt andet skriver han i teksten, at den europæiske økonomi beskrives som om den var en enhed. Industrier defineres i europæiske termer, som om dets enkelte virksomheder havde fælles interesser og var involveret i en gigantisk og vedvarende kamp mod amerikanere og japanere. Politiske, økonomiske og endda sociale mål opstilles som om nationale skillelinjer ikke eksisterede. Og der kan man jo godt se hans kritik af, at det hele bliver snakket om som en helhed og som en enhed og som et Europa frem for forskellige sådan, nationale skillelinjer. Yes. Ja, og hans holdning den stemmer meget godt overens med det, man ved fra Margaret Thatcher-regeringen, som også
er fra England, det der med, at man føler, at Storbritannien, de har meget skulle have sagt i EU, men at ligesom de regler, der gælder for os andre, de skal ikke rigtig gælde for dem. De er meget nationalistiske. Yes. Var det lidt, hvad vi havde? Ja, altså også, hvis man skulle se på det i lidt historisk perspektiv, kan man sige, at Europa ikke, altså at det her med at handle på tværs af grænserne ikke er sådan et nyt fænomen. Der står i hvert fald i vores historiebog Verden i nyeste tid, at arkæologiske fund dokumenterer, at handel på tværs af grænserne har fundet sted stort set siden historiens begyndelse. Ja. Så det er ikke et nyt fænomen, men man kan sige, at det EU gør nu som en instans, der går ind og påvirker også politiske og sociale og forskellige andre områder, juridiske og militære, det er i hvert fald en globaliseringsudvikling, der er sket her i løbet af den nyeste historie. Ja. Ja, det var det. Tak for i dag.